stjerner, så jeg laver introen, og i den her video skal vi egentlig bare lave Halloween og en lille vlog. Og vi laver snobrød og laver græskar. Så nyd videoen. Det er en vlog. Det er en vlog. Er det dit? Nå, det er jul. Så er jeg er dårlig til kanasta, og til rommi, og til vest. Jeg får altid tæv i den til kalaha. Jeg fatter ikke et hak, og jeg taber stort i sæt. Hvad skulle jeg lave det her? Hvad siger du? Og så når man laver mad udenfor, så kan man godt... Vi laver skumfiduser. Det er lige her fået. Ja, det der er sket, det er, at han har fået han tabte skumfidusen, og så faldt den på hans arme. For helvede. Og vi har lige lavet snobrød. Tak fordi I gør sig med på den her video. Vi skal lige se vores græskar. Nej jo. Se lige det der. Det der er min. Og det der er min. Det der er Daniels. Jeg håber I kommer til at få en god Halloween. Når det er Halloween. Så må I hjælpe. Ja. Tak fordi jeg ser på denne video. Husk at like og subscribe og slå på klokken, så jeg kan få den notifikation, når jeg lægger en video ud. Hej. God Halloween.